Okay, Torben. Vi skal lige ud af starthullerne på det her opgave. Den skal jo afleveres allerede i morgen. Jamen, vi er jo slet ikke gået i gang endnu. Nej, Torben. Og det er præcis derfor, vi skal i gang. Men det gør vi så, ja. Det gør vi. Ja. Kan du nå projektoplægget til mig? Ja, jeg tror godt lige, jeg kan nå det der. Ja, det kan jeg godt. Hvor er du bare... Nej. Kan du række mig papirerne? Ja, Iben, det skulle du da bare have spurgt om, da. Vær så artig, Iben. Tak. Det er så pænt af dig, Torben. Det var slet. Okay. Der står, at vi skal finde og løse et relevant samfundsproblem. Og til det skal vi bruge... Det her, det er totalt meget en by i Rusland. Iben. Du blander da vist en hel masse forskellige ting sammen der. Altså sådan... Altså, nu prøver jeg lige at splitte tingene op, så du kan forstå dem rigtigt, ikke? En by, det er ligesom så et tæt befolket område, hvor der bor en masse mennesker, ikke? Og så et samfundsproblem, det er ligesom et stort problem, der vedrører os alle sammen, ikke? Og så vil vi alle sammen gerne give og løse det. Og så ved jeg ikke lige, hvad det var. Det sidste der, du sagde, det var. Fordi lige nu er vi i Aarhus. 8000, ikke? Rusland, det er et helt andet land. Det ligger endda i navnet, ikke, Iben? Ja, selvfølgelig, Torben. Men jeg synes lige, vi bliver nødt til at fokusere på opgaven, og ikke alt det der andet pjat. Ej. Nu er min computer frosset. Rolig, Iben. Rolig, Iben. Nu fjoller du vist igen. Altså sådan... Din computer, den er jo lavet af aluminium, ikke? Og smeltepunktet for aluminium, det er 933 Kelvin, så den har altid været frosset. Ja, selvfølgelig, Torben. Det, jeg mener, det er, at den er gået i stå. Igen, Iben. Nu kigger vi lige på din computer her. Og hvor mange ben er der designet på den der computer? 0, Iben. Den er aldrig gået nogen som helst steder, der. Nej, selvfølgelig. Det er mig, der er totalt forvirret, hva', Torben? Ja, du er mega fjollet i dag. Ja, hold nu kæft. Det, jeg mener, det er, at elektronikken i min computer er blevet overbelastet, og derfor er den stoppet med at virke. Det er jo meget mere tydeligt, hvad du siger der, Iben, i stedet for alt det andet der. Ja, det kan jeg godt fornemme. Okay, ja, det kan være, at den er ved at dø. Den mangler måske strøm. Hvis der er nogen, der er ved at dø på scenen, så henter jeg hjertestarteren. Det gør jeg da i hvert fald, da. Hvad? Så, Iben, så er jeg klar til at redde det her. Au! Au, for helvede, Torben! Hvad har du gang i? Jeg skulle bruge strøm! Skulle du ikke have stød, Iben? Nej, jeg skulle bruge strøm! Iben, dem vil jeg gerne... De vil jeg gerne tage ansvar for, Iben, fordi... Jeg er kommet til at skrue op for voltene i stedet for ampererne, så altså sådan... Jeg vil gerne lige pointere, at vores trommespiller, det er første gang, han har ramt den nogensinde, den der. Nu er der vist gang i den her igen, var Iben, så... Nej, Torben. Jeg skulle bruge strøm til min computer, ikke til mig. Nå, jamen det skulle du da bare have sagt. Man skal jo kraftedeme gøre alting selv, nu hvor man er i studiegruppen med dig, var Torben. Fucking lorteledning også, mand. Det ligner det lidt, det er Sibetov for dig, det der, Iben, var. Og det er du da heller ikke ret god til. Nu skal vi se, om det med styr på. Sådan der. Yes. Super, Torben. Nu ser det ud, som om den begynder på at virke igen. Det var satme mærkeligt, Iben, fordi den sidder slet ikke fast i den anden ende.
Hvad kan jeg sige? Det er magi. Okay, Torben, nu fokuserer vi lige igen, ikke? Ja, godt, den virker. Ej. Nu begynder blæseren jo på at larme helt vildt. Det kan være, den letter lige om lidt. Tromme, det var nu. Ja, tak. Der er 2 ting her, Iben. Den der computer, og dets design, den kommer aldrig til at lette den der computer. Og Iben, jokes, de plejer at være sjove. Altså sådan, du kan ikke bare få vores trommespiller til alt det der. Lad det være, I synes, det var sjovt. Ja. Så det. Au. Nu er den også brandvarm. Det er da helt vildt. Au. Hvis der er ild i hytten, så henter jeg brandslukkeren. Det gør jeg. Torben! Det gør du ikke. Hvorfor ikke, Iben? Du siger, der er ild i noget. Der er ikke ild i noget. Det er bare min computer, der er brandvarm, som i brand. Tillægsord for en varm, for at beskrive det lidt bedre. Der steg mit blodtryk bare en lille smule, at du sagde, der var brand herinde. Jeg vil gerne lige være ærlig i dem. Jeg havde slet ikke taget brandslukkeren. Jeg har bare taget nødudgangen med det samme. Ja, Torben. Nu synes jeg lige, vi skal fokusere lidt på opgaven. I stedet for på, at du vil lade mig brænde inden sammen med... Ja. Ja, tilbage til opgaven. Har du nogle idéer? Jeg har masser af idéer i dem. Men hvad med, at vi løser problemet med, at sundhedsvæsenet de har så travlt? Hvad? Det er da et virkelig godt og stort samfundsproblem og vigtigt at løse. Det er et virkelig stort og vigtigt samfundsproblem at løse. Men tror du, man kan løse det i en opgave? Iben. Ingen problem. Jeg har allerede løst det for os, og altså sådan, vi skal egentlig bare skrive rapporten. Det er, at vi laver et par handsker med indbygget varmelegeme. Så trækker vi en ledning herop til brystlommen og integrerer det i en frakke, giver til sygeplejerskerne. Så bliver det så dejligt brugervenligt. Og hvad skal de bruge det til? Iben. Sundhedsvæsenet har brug for varme hænder. Prøv at se, det var det, jeg snakkede om før. Han skal have hjælp for jer for at gøre det selv. Altså sådan det hele. Vi øver her. Ja. Men tak, Tromme. Det var flot. Tilbage til opgaven. Jeg tror ikke, det er det, de mener, når de siger, at de har brug for flere varme hænder. Nå. Ja. Jeg synes, vi skal finde på noget andet. Kan du ikke komme med en anden idé? Tænke. Jeg har en anden. Hvad med, at vi løser det med, at sygeplejerskerne de skal rense stærkt? Ja, hvordan vil du løse det? Iben. Det er så enkelt. Vi giver dem nogle tunge sko på, så de slet ikke løbe nogen som helst steder. Ja, jeg tror, der er noget, du har misforstået. Når folk de beskriver samfundsproblemer, bruger de ofte metaforer og ordsprog. Du vil jo heller aldrig nogensinde lave et medicinsk redskab, hvor der er indbygget et ur, bare fordi der er et ordsprog, der siger, tiden heler alle sår. Vel, Torben? Vel, Torben? Torben? Vel? Iben.
Det er da den bedste idé, du nogensinde har fået da. Altså, tiden heler alle så. Hvorfor har jeg ikke selv tænkt på det? Vi tager den direkte ind til Jesper Buch, altså, vi får milliarder for det der. Altså, vi dropper studiet, det her, det bliver en livslang løn da. For jeg kan ikke mere, Torben. Jeg vil hellere være i studiegruppen med Preben, end det her. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg kan ikke mere. Jeg kan simpelthen ikke mere. Jeg går hen direkte op til underviseren og siger, at jeg skal være i studiegruppen med Preben, fordi han er lidt bedre end dig. Jamen Iben da. Hvis du ikke kan lide projektet, så skifter vi bare tema da. Jeg har også en idé med, at vi kunne lave nogle rigtig lange pengesedler, ikke? Giv dem til regeringen, så kan de få budgettet til at række alligevel da.